Det jeg vil prøve her, det er at fjerne de to mennesker her fra billedet. Det, der er lidt udfordring af det. Det vil jeg lige prøve at vise lidt, hvordan jeg løser dem. Det vil jeg først lige vise et lille fif, der jeg kan blive brugbart her under øvelserne. For når man skal vælge dit brush tool eller dit clone stamp tool, så får man flere med, om man skal forstørre det og formindske det. Det får vi lidt brug for herinde. Og så skal man normalt hen i menuen og gøre det. Det jeg har gjort, det er, at jeg går ind i Edit, Keyboard Shortcuts, så har jeg valgt den her Tools herinde, og så er et pænt stykke hernede. Der er der en, der hedder Decrease Brush Size og Increase Brush Size. Og igen Decrease Brush Size, eller Brush Hardness og Increase Brush Hardness. Det er så godt, jeg lige klikket en gang på det, der står herude. Der er stået noget andet oprindeligt. Og jeg har valgt, det skal jeg et link på E, min Decrease Brush Size. Og Increase Brush Size har jeg valgt at klikke på Ø. Og Decrease Hardness og Increase Hardness på Increase Comma punktum. Det jeg gør, går jeg simpelthen vælger, at gøre sådan, at jeg vælger OK til det. Og så har jeg valgt det. Men det første jeg gør her, når jeg skal, det er det, at jeg laver et tomt lag, nyt lag. Man kan enten vælge at gå op i menuen her, og vælge New, eller Layer menuen og vælge New, og så New Layer. Og så kan man se, så kan man også bruge genveje til hesten Shift, Ctrl, N. Det jeg altid gør, det er, at jeg plejer at gå ned og klikke en gang på det ikon hernede, der vil også betyde det samme. Og når man holder musen lidt over, så kommer der også en her sidder så create new layer. Det gør jeg lige. Så har jeg lavet et nyt lag. Og det jeg gerne vil have, jeg vil gerne have dem her væk. Så det første jeg gør, det er egentlig, at jeg begynder at klone den hvide væg ind, for den er meget, Det er der vil det også være bag dem. Der er også en hvid væg. Så det vil ikke gå. Det vil være ganske udmærket. Så lige præcis på den her måde. Men det vil jeg vil ikke have en så hård en, så hård bør. Jeg må godt have sådan en lille smule overgang i en klone, så det ikke bliver en hård overgang. Så derfor har jeg valgt en meget blød. Jeg kan også måske op og vælge 20, det kan også være på til stort 20-30 stykker og sådan noget. Så den ikke er helt hård. Når jeg laver 20, det er sådan lige meget. Og så vælger jeg en størrelse, sådan jeg får en rimelig pæn stykke med. Så markerer det område ved at trykke alt, og så trykker ind på musen, så ender sådan der, så trykker jeg lige en gang på musen. På den venstre mustast, eller jo den venstre mustast. Og så kan man se, når man klarer, så bliver jeg lyst til hvidt derovre, jeg begynder at klone over vægen på. Og du kan se her, der kører jeg uden for billedet, så bliver det sådan også. Der kan jeg se, at jeg går ind og kloner lidt på hende her. Og jeg vælger egentlig, vil jeg bare kunne klone der, hvor der er noget. Så går jeg lige op og tager et nyt punkt her, og så for jeg er sikker på, at jeg kan fjerne. Så nu jeg går ned, og så sætter jeg lige her. Der er hvor han er her. Hele vejen rundt, og der er egentlig ikke andre måder end. Så er lidt hårdere af. Så nogle gange skal jeg bare kigge lidt på baggrunden, hvordan og hvorledes hænger den sammen. Så laver jeg en fejl hernede, det så forkert ud i hvert fald. Hernede, hvor jeg begynder at kloge nogle af hans ben. Der vil jeg egentlig godt bruge noget af. Jeg forstår lige billedet, det gør jeg. Jeg har sat op til at bruge kontrol. Så skovhjulet på min. Og for at flytte billedet rundt, så trykker man lige mellemårstasten ned, og så får man fundet med en hånd. Og så kan man bare lige holde musen med at klikke. Det jeg gerne vil holde her, det er, at jeg godt vil have den samme baggrund her ind over hans ben her, så det bliver den samme. Så jeg går lige op og går lidt ned, måske lidt ned i brush size. Og så vælger jeg simpelthen at klikke lige en gang hernede. Og så holder
Og det viser sådan en preview af hvad du kloner, så kan jeg også se nogenlunde det passer med. Det går den linje der er i billedet her til at følge. Så jeg gør lige ind og tegner lidt her over ham. Og jeg gør det samme herover. Nu tager vi så den der. Den er kopieret. Det vil jeg ikke så gerne kopiere, så jeg gør lige ind og gør det samme her. Klikker nyt over og hernede igen. Hernede vil jeg gerne bevare, så jeg får den samme stensætning hele vejen rundt, hele vejen hernede. Så jeg går lige ned og formindsker min clone stamp lidt. Jeg trykker på E-tasten, og så går jeg ind og så vælger lige alt, og klikker lige en gang. Og så går jeg lige ind og sørger for, at jeg har samme højde, og så klikker jeg lige nogle gange hernede. Og så får jeg mig pænt op. Og jeg er ikke helt tilfreds herinde, så går jeg lige ned og prøver lidt igen her. Der var lige lidt smarier, der ikke passer. Og så får jeg en udfordring. Herinde først, der skal jeg også lige have. Der tager jeg igen og kloner heroverfra. Trykker lige en gang, og så trækker jeg helt herover. Lige ned over hendes ben, sådan. Og så kan jeg egentlig trække op til. Prøv at klone alt det her væk. Jeg kloner sådan lidt med vilje ind over, for ikke at få det fjernet igen, alt det. Så har jeg igen her. Der er faktisk hendes der bagved hendes jakke. Nu fjerner lige fjernet laget her ved at trykke på den der. Så kan jeg se, så er der faktisk det sort her. Det er faktisk noget af hendes jakke. Det går jeg lige ind og fjerner her. Jeg kunne lige min blås lille smule ned her. Den kører så meget, jeg alt, og så går jeg herover og kloner igen lige ned på et stykke der. Sådan. Og så trykker på alt, shift og så 0. Så skulle jeg gerne få det, det gjorde jeg ikke. 100%. Det er måske lidt igen nu er størst. Kontrol og 0, det er hele skærmen. Og alt kontrol, det er alt kontrol plus 0, det er 100%. Det er lige med at huske igen nu er størst i hovedet. Jeg kan aldrig huske dem de to fra hinanden. Men det jeg så gerne vil have nu her, nu vil jeg så gerne genskabe alt det jeg har kommet til at slette her. Og det har jeg gjort ved et nyt lag her. Det man så lige skal huske her, det er at man skal huske at før man begynder at klone selvfølgelig, jeg har faktisk lige glemt at sige det. Her arbejder faktisk en vigtig detalje. Man skal vælge at her du skal faktisk vælge Cure and Below. Så er du sikker på, at den også kopierer fra det lag nedenunder. Det er faktisk en vigtig detalje, den har jeg lige glemt. Men det jeg så vil gøre nu her, det er at vælge at lave noget, der hedder et nyt lag. Det er ikke en lag, en layer mask. Og den findes faktisk hernede i den hernede. Når du musen over den her, så den der anden, der så jeg lige før, det var at lave et nyt lag. Det næste år, det er lave en ny gruppe af lag. Og så er det næste, det kan du lave et nyt adjustment lag, og så her er bare en ny lagemaske. Så der vil jeg lave en ny lagemaske. Den er helt hvid. Herovre kan man se. Når man tegner man på lagemasken med hvid, så ser man det, der er på det lag, man står på. Maler man på lageret med sort, så ser man det, der er nedenunder, lageret nedenunder. Så jeg vil gå over ind og vælge mit pencil tool. Jeg vil godt vise så meget som muligt det jeg kommer til at slette her. Og vi skal male med sort, og hernede kan man se her, jeg har valgt den hvide farve og sort. Og har man ikke valgt hvid og sort, så kan man tryk på det lille ikon der, det gør automatisk. Vil automatisk hvid og sort, så er med andre farver. Men nemmeste måde at skifte mellem to, når man
Det er faktisk trykke på knap X, så skifter de. Når man kan se her, når jeg trykker på X, så skifter de. Så nu kan jeg male med sort her. Det jeg gør her, vil jeg meget hårdere her, så lige... vil jeg lige hårdt omkring det, jeg vil tegne her. Eller vil jeg med billedet, jeg ved nogenlunde, så jeg kan se det. Jeg føler det nemmere for mig at fjerne noget, når jeg har det hele, end at tilføje det bagefter. Der er nogen, der har det modsat. Men jeg tager en tegner lige hårdt ned, kort ned her, så jeg kan se det hele her. Jeg ved, jeg har noget her på benet her, og jeg har noget herovre. Og her lige ned til kjolen her, så jeg kan se det hele. Og der var også lige lidt deroppe. Så nu har jeg så det, jeg kan se. Det er så, jeg vælger nu. Nu vælger jeg så at fjerne. Ja, jeg har så faktisk et skulder mere igennem her. Sådan her. Nu har jeg så genskabt noget af det plan nedenunder, hvor man kan se den, det vil så gerne fjerne igen. Og ved at have valgt en lagemaske, så kan jeg bare trykke på X og så den hvide knappen. Nu er min brush, den er alt for stor. Den gør jeg lige lidt mindre, og den er også alt for hård, så jeg gør den også blødere. Ved at trykke på komma, jeg lægger også op i menuen her. Og vil jeg hardness her mindre. Og jeg synes måske 0 det er for blødt. Så det her, jeg vil vælge omkring 30 eller 40 eller sådan noget at sige. Jeg vil 30 her. Og så begynder jeg at male lige så stille over det, jeg ikke kunne se på billedet. Og så svinder det lige så stille over det her. Så er det egentlig bare med at være nøjagtigt. Og booster. Lille en børste, så det forsvinder lige så stille og roligt, uden man går ind og tegner på det andet. Og jeg vil her går jeg så ind og forstørre her, for jeg vil godt se, jeg skal se det så stort som muligt. For at fjerne det, der jeg går ind her og snyder her, der er så et eller andet her i. Jeg går ind og fjerner, jeg kan sidde og se, at jeg bliver nok nødt til at fjerne lidt, måske en lille smule af ens hår, for det kommer lidt at se naturligt ud. Men det kan ikke ses, det skal man jo helst vide, for at kan se, hvad man gør. Og så er det egentlig det samme, jeg gør hele vejen rundt om hende. Det tager selvfølgelig lidt tid, og det er meget, meget nøjagtigt. For man kan godt se nogle skygger og noget. Og så her kan jeg gå, når jeg er ude, så kan jeg godt male lidt med sådan lidt i fri hånd. Hvis det gode ved en lagemaske, det er, at nogen har kommet til, for søren, jeg kom til at gå for langt ind på hendes arm her. Det gode er, så kan jeg bare lige trykke Ctrl X, og så lige male over igen, så kommer det frem i det her. Og så kan man så sidde og arbejde lidt frem og tilbage. Men nu er det, men her så bare koncentrere sig meget, om at få gjort det. Og det jeg har gjort ved den ikke er helt hård, det er, at det får nogle bløde overgang her mellem her. Mellem baggrunden og hendes arme, så siger jeg, at jeg tager måske lige en kvart pixel ind over hendes arm, for at fjerne den der lidt mørk skygge, der måske er af personen, der har stået bagved. Og så, nu skal jeg herned, og så skal jeg fjerne lidt herned, så vælger jeg en mindre børste, en der tusse, eller hvad man skal kalde det. Går ned og fjerner en lille smule der igen, og igen går jeg lidt ned. Og så er det, man så skal vælge her, hvor langt man skal gå ned. Altså det er nogle gange lidt svært at se. Og så går jeg lidt op i størrelse igen. Fjerner lidt her over tværs. Og så er der det herinde. Vi har det frem, så vil jeg godt lige gøre noget her med det samme. Så lad os tage lige og hvad der nu er derude, så kan vi starte helt her med en meget, meget tynd lille en. Så skal man lidt større. Det gør, jeg klikker mange gange på musen sådan imellem. For ikke at få
for ikke at skabe så mange problemer for mig selv senere. Og hernede, det er sådan et træls bånd her måske. Der skal måske ind og vælge lidt. Nogle steder skal det være sort, for det er der i. Er der i forvejen i det også, men så man kan sådan ind og vælge lidt og kigge sig lidt frem. Måske gør bossen eller penslen her lidt større. Over mod hende sammen. Stille sig. Det er simpelthen bare, så skal man bare sidde og brøde sig lidt smule frem. Og pas på ikke at bruge for stor en dør eller pensel. Men ellers er det faktisk bare, og så nu kan jeg nu kommer jeg til at gå lidt for hårdt her. Så tryk lige på X, og så går jeg lige ind og maler lidt her, smule over her, for jeg ved, at der er lidt for meget her. Så genskaber jeg en lille bitte smule. Og jeg kan igen udtrykke, for jeg tryk lige på Ctrl 0, det tager lige ud i stor størrelse for lige, eller på skærmens størrelse, så I lige kan se. Det er så måske oppe i 100%, af billedet, så I lige kan se, hvordan det ser ud. Og jeg kan se her, ja, der er jo flere ting, jeg skal gang her, så det jeg gør lige. Færdig var lige at sige, men vi kigger lige lidt hernede først, og her er også nogle sove. Så jeg forstår lige igen her, inden jeg går ind her. Og igen gør jeg det samme hernede. Jeg skal huske at vælge den rigtige offer. Meget tæt på igen her. Og her skal man så vælge nogle gange, man godt må. Man bliver nødt til at tage lidt af sådan lidt smule i kjolen. For den idé, det er jo gennemsigtigt hernede, så der skal man så vælge lidt, hvad man gerne vil have. Man kan måske endda gå ind og så vælge lidt selektivt på det herinde, og så gøre noget af det en lille smule lysere. Det kan vi kigge på bagefter. Jeg fjerner alt sort hernede. Jeg fjerner alt det, der ikke skal. Alt det, jeg prøver at. Alt det skal fjernes. Men jeg fjerner lige det hele. Og så vender jeg tilbage. Nu vender jeg lige lidt tilbage her. Man kan se her, hvis man nu skal helt tæt på jakken her. Man skal helt tæt på dem. Så jeg tager lige så stille en lille række ned her, så kører sådan frem og tilbage, eller op ned lige så stille her. Jeg klikker hver gang. Og så er der sådan nogle gange, man synes, man skal måske have gjort en lille smule for langt. Så er jeg lige trykker på Ctrl X, og så går lige normalt og lidt inde på den anden side. Fordi det er en blød børste, den udvider området en lille smule ud over det, man kan se. Og gør det ikke være helt hårdt. Så der er nogle gange, skal man lige køre frem og tilbage. Så nu gør jeg det her nogle gange her. Sådan hele vejen her. Og det gør jeg sådan hele vejen rundt her. Nå, jeg fortsætter. Der er lige et par små ting, jeg kan se her, der er jeg fylder en streg hernede igennem mit igen baggrunden, der vil jeg lige fjerne lidt. Så jeg klikker lige over på baggrunden igen, og tager lige mit clone stab, og gør lige lidt mindre, og læser sig lige meget. Finder lige et sted, hvor clonehøjet der er det hvide der, og så hun er lige over sådan der. Så har jeg en streg herude, kan jeg se også, den tager jeg også lige og fjerner sådan der. Så har jeg faktisk også lidt her, jeg har også lige begyndt et eller andet ved, sådan. Og hernede igen, der er et eller andet der, tager jeg lige der og fjerner og flytter med ind sådan. Der lærer de her små detaljer.
man lægger mærke til i billedet. Men sådan her går lige ud i hvad hedder det? Det fulde billede, og så kan jeg slå fra, så vi ser, hvordan det ser ud før, hvordan det ser ud nu. Jeg tror faktisk, jeg vil lige prøve at gøre et eller andet med kjolen hernede, hvis jeg kan. Jeg går lige ned og zoomer lidt ind på den, så jeg kan se den hernede. Jeg kan se, at måske den er lige ved lidt bedre med min maske hernede. Den skal måske lige lidt. Der skal måske lige være lidt mere rigtig. Men jeg vil måske prøve at lave et nyt tomt lag. Jeg vil faktisk lave et justeringslag. Og jeg vil lave et, der hedder jeg tror, jeg vil prøve at lave et levelslag. Det kunne så måske se fint ud der. Så vil jeg lige gå på layermasken. Så jeg får lige control backspace, så bliver den helt sort, det hele. Og så vil jeg lige det her nede, der vil jeg lige prøve at male over med hvid. Det større børste her. Nej, jeg måske lige sætte floaten af, eller jeg får lige gøre prøve at hvad når det igen at sætte flot endnu længere ned her. Se hvor naturligt jeg kan få det gjort. Skal lige have lidt ned sådan der. Så. Så vil jeg få det op til 100% igen, det var kilt. Jeg prøver så lige gå i 100% igen. Når jeg kigger på den nu, så prøver jeg lige at gå frem og tilbage på lagen. Jeg skal lige kigge lidt på toppen af min kloning her, kan jeg se her. Eller mit lærermask her for. Hvad har jeg så gjort, kan jeg? Fortryder jeg lige, og så vil jeg sætte lige en gennemsigtighed ned på den, på min blås her. Jeg vil gerne udjævne lidt. Det
Det er måske blevet lidt. Man kan så, så selv så lege lidt med det. Men sådan så, så billedet er ude. Så har vi det ud af, så vi ser. Åh, så ser vi, når det er personligt fjerner.